nummer 1 i DM i Rom 1993. Dizzy Miss Lizzy. Hej med jer alle sammen. Jeg hedder Martin og spiller basguitar. Jeg hedder Søren, spiller trommer. Jeg hedder Tim og synger og spiller guitar. Og vi tre havde jo engang et lille orkester. Og vi synes det kunne være sjovt at gendanne dette lille orkester og komme ud og spille nogle få koncerter på en lille tur til næste år. Mm. Og der har vi så besluttet at tage forbi Odense, Aarhus, Aalborg, Esbjerg og København. Yes. Yes. Og det glæder vi os rigtig meget til. Det gør vi. Og billetsalget starter på søndag den 20. september. Det bliver en fest. Hey, Ali Hop!